Det drejer sig om Frigiven, Radio Afghan, Radio Iranvia, Fokusé, Fekur, Rostjeri, Kurdisk Kvindeforening, Katolisk Union af Kurdistan, Kurdistans Demokratiske Parti, Godan og Kurdistans regionale regering. Velkommen til alle sammen. Der bliver ved med at holde fest hver år, til situationen bliver meget dårlig i den sydlige del af Kurdistan, Iraks Kurdistan. Og det har afspejlet sig så tydeligt på festen, at det bliver forbudt. Og når man gør det sådan fra regeringens side, at en fest er forbudt, så begynder bevidstheden at starte til at tænke og siger, hvorfor alverden kan det være sådan, at fester, at have farvet tøj, at spise godt, er skadeligt for nogen. Derfra begyndte identiteten til at danne sig, så begyndte jeg at binde den kurdiske sag og Newroz sammen. Ellers har jeg aldrig tænkt på før. Og det gælder ikke kun mig, det gælder millioner af kurder, der er i de 4 dele, der er nedtrykt og med tvang. Nedtrykkelsen er det bedste til at gøre mennesker i forhold til menneskerettighederne, det bliver fanatikere, om de vil have det eller ej. Om de bruger vold eller ikke vold, det er en anden sag, det snakker vi ikke om. Men at man undertrykker andre, giver altid mulighed for, at man bliver fanatisk i sin sag. Jeg kan godt huske en gang, jeg talte min far, som betyder den allerførste billede for mig. Han fortalte utrolig meget om Jean-Paul Sartre og Simone de Beauvoir. Han siger, at det har meget med Newroz at gøre. Han siger, at der kom en mand til begge to, til Simone og til Sartre, og siger til ham, at det her liv, jeg har, det er ikke et godt liv. Jeg kan ikke. Hele mit liv er forkert. Så siger begge to, Simone de Beauvoir og Sartre, siger til ham, så gør noget ved det. Ændre det. Gør noget. Du skal handle, hvis du ikke synes om det der er. Og så efter en lang periode, da de mødte ham på gaden, så spurgte de ham, hej, hvordan går det med dig? Har du ændret noget på dit liv? Så siger han, nej, jeg er slaver ligesom før, til alt hvad jeg har haft. Så siger Sartre til ham, du fortjener heller ikke noget bedre. Og det glemmer jeg aldrig. Newroz for mig er fantastisk mulighed til at kæmpe for en sag og frihed. Fordi den første chok for kurderne er, at vi finder ud af, når vi bliver voksne, eller hvilke alder, at i Iran fejrer det også. Wow! Så er det ikke kun kurder. Og i Kazakhstan fejrer det også. Og så har jeg et problem med min identitet, du. Det vigtigste er, det er lige meget, hvem fejrer det. Det er et symbol. Om kongen, den uretfærdige konge, har været hos os, eller hos jer, eller de befolkning, der bliver nedtrykt. Om det har en symbol, frihedssymbol, der hedder frihedskæmperen Kærger. Kald det, hvad du vil. Det vigtigste er, at det er symbolet for at ændre på noget, som vi synes er forkert. Og det gælder også rigtigt her, ikke kun her i Danmark, i alle steder. Med det regering, vi har, VK-regering, jeg vil kæmpe for livet, for at ændre det. Og det er under den inspiration, jeg får af Newroz. Tak for det, og glædelig Newroz til alle. Jeg skal bare ønske alle sammen god Newroz og godt nytår. Det er en stor glæde for mig, at alle nationerne i dag er samlet her under et
og holde Newroz sammen. Det har en meget, meget stor betydning for vores lande. Jeg håber, at alle nationerne, som tror på Newroz og holder nytår i Kurdistan, i Iran, i Afghanistan, Baluchistan, Azerbaijan og alle andre dele af verden, under et holder Newroz og respekterer hinanden, og fordi vi er alle sammen brødre og søskende, og jeg håber, at den undertrykkelse på det kurdiske folk i mange andre steder i verden en dag ophøres. I dag vi er her ind og holder vores Newroz. Jeg vil gerne fortælle jer, at hvordan man gør det i Kurdistan. Lige nu er tusindvis af folk taget ud til bjergene, hvor de holder Newroz, og de holder bold og danser og har stor glæde. Og den glæde kommer, fordi Iraks Kurdistan er i dag fri, og folk er meget glade, og det er en del af den verden, jeg kommer fra. Jeg håber, at en dag I alle sammen får lyst og tid til at tage besøg til Iraks Kurdistan. Endnu en gang tak for i aften, og Newrozi hamulak piroz be, og på persisk سال همتون مبارک باشه و امیدوارم که نوروز همتون پیروز باشه. گو